Jeg vil bevise, at cosinusrelationerne er rigtige, så man godt kan bruge dem. Og jeg starter med at tegne en højde i min trekant ud fra punktet B ned til grundlinjen B. Og det gør jeg, når jeg får to retvinklede trekanter, for det er nemmere at arbejde med. Så de er de retvinklede. Og nu har jeg ligesom delt min trekant ind i to trekanter, og det vil så også sige, at min linje B har også fået to nye længder, hvis man kan sige på den måde. Så jeg kan kalde den her længde for x, og så fordi at den her længde, det er ligesom min lange længdes b minus siden x. Det er det, den hedder. Så den kalder jeg b minus x. Den her, den kan jeg kalde for højden. Jeg har 3 af siderne, så derfor kan jeg nu bruge et mutator. Så det gør jeg ved, at jeg vil godt finde ud af, hvad c er. Så det gør jeg ved at sige, c i anden er lige med x i anden plus h i anden. Og det kan jeg ligeledes også gøre med den anden trekant. Og det gør jeg så ved at finde ud af, hvad a er. Så der siger a i anden er lige med h i anden plus b minus x i anden. Og for ikke at have nogen parentes i min ligning, så kan jeg løse den her parentes op. Og det gør jeg ved at skrive a er lige med h i anden plus, så skal jeg ligesom gange alle tallene med hinanden. Så jeg siger b i anden minus, dem så være plus faktisk, plus x i anden minus 2bx. Derefter trækker jeg den korte ligning her, som er den her trekantsligning, fra den lange ligning, som er den trekantsligning. Og det gør jeg ved at tage denne her. Denne her ligning minus x i anden plus h i anden minus den her ligning. Og det er jo så lige med ligningen c i anden minus a i anden. Så opløser jeg parenteserne. Og det gør jeg ved at bare skrive a i anden plus b i anden plus x i anden minus 2bx minus x i anden plus h i anden er lige med a i anden minus c i anden. Ja. Og så kan jeg nemlig se, at der er noget, der er forskellige af de her tal, der går op med hinanden, og dem kan jeg ligesom slette, så jeg forkorter ligningen lidt. Og det kan jeg blandt andet med. Jeg kan se, at der er h i anden herover, og der er h i anden her. Så den sletter jeg. Så kan jeg se, at der er x i anden her, og x i anden der. Så ser den sådan der ud. Og derefter så skriver jeg den op, og det kan godt lide være hernede. Så skriver jeg b i anden minus 2bx, og det er lige med a i anden minus c i anden. Derefter så vil jeg godt isolere 2bx, og det gør jeg ved at starte med at sige plus c i anden for at få det herover. Derefter siger jeg minus a i anden for også at få det over, og så siger jeg plus 2bx for at få det herover. Så ligningen kommer til at se sådan her. 2bx er lige med b i anden plus c i anden minus a i anden. Da jeg kan se, at den her trekant den er retvinklet, så ved jeg, at så kan jeg bruge cosinus til vinklen a, for at finde ud af, hvad linjen x er. Og det gør jeg ved at sige cosinus til vinklen a er lige med den kursliggende, som er x, divideret med hypotenusen, som er c i det her tilfælde. Og derefter siger jeg gange med c på hver side, for at få x til at stå lige. Og derefter så ser den sådan her. Derefter så indsætter jeg denne her del af formlen ind i denne her ligning hernede på x's tegn. Og det kommer så til at se sådan her ud. Og så lader jeg lige en parentes. Er lige med b i anden plus c i anden
minus a i n. Derefter så har jeg to muligheder. Enten så kan jeg få cosinus til a til at stå alene, altså isolere cosinus til a, for at finde ud af, hvad den her vinkel er. Eller også så kan jeg isolere a i n, for at finde ud af, hvad den her vinkel er. Og jeg har valgt at isolere cosinus til a, for at finde ud af, hvad vinklen a er. Og det gør jeg simpelthen ved at først opløse de her to parenteser, så der bare står 2b gange c gange cosinus til a er lige med b i n plus c i n minus a i n. Så den kommer til at hedde cosinus til vinkel a er lige med, og så fordi jeg dividerer med 2bc på begge sider, så hedder den så b i n plus c i n minus a i n divideret i 2bc. Og det her det er jo så kun en af ligningerne. Det er jo kun den for at finde a, men man kan også bruge lige præcis den samme formel til at finde c og b. Det er så bare med nogle andre tal i stedet for, så sætter man højden i stedet for at sætte højden for b, så sætter man højden for a, eller man sætter højden for c.